Velkommen til eSupplies videoguide. I denne guide vil jeg gennemgå, hvorledes du kan oprette en slider. En slider kan blandt andet bruges til et banner inde på toppen af din side, eller til en produktslider, som der vises her. Den her vil jeg gå mere i dybden med efter at vise, hvordan man opretter en slider. Hvis man vil oprette en ny slider, så kommer man under Opret indhold, og vælger Slider på listen. Inden under fanebladet indhold, der har man mulighed for at sætte en start- og en slutdato på, hvor lang tid man vil have, at slideren skal vises. Startdatoen er, hvor den vises fra, og slutdatoen er, hvor den vises til. Hvis man gerne vil have, at slideren skal ligge der uendeligt, så har man mulighed for at ændre årstallet til eksempelvis 2050. Sortering, det er hvorhen inde på siden det bliver vist. Det har man også mulighed for at flytte rundt på, efter man har oprettet. Kræver login. Hvis det der er slået til, så kræver det, at man er logget ind på siden, for at man kan se slideren. Overskrift, det er det, der kommer hen over det banner, som vi opretter her. Det er ikke nødvendigt at udfylde det felt. Så hvis vi eksempelvis kun vil have banneret vist, så kan jeg bare slette feltet her. Layout, der har man mulighed for at styre minimum pixel til højde. Det er eksempelvis, hvis man gerne vil have, at det skal fylde en vis pixel i højden. Ellers tager den bare de billeder, som man lægger ind på banneret. Kolonner, det er hvor meget man gerne vil have, at slideren skal fylde i bredden. Så standard er den sat til at fylde halvdelen, men et banner sætter jeg til at fylde hele tiden. Baggrundsfarve, det er hvis jeg gerne vil have, at den skal have en baggrundsfarve. Og tekstfarve, det er hvis jeg gerne vil have, at den skal være en specifik tekstfarve. Hvis jeg klikker på farven, så vil der komme en vælger frem. Slider indhold, det er hvor jeg kan vælge, hvad jeg gerne vil have, der skal være i slideren. Hvis jeg slår promotion produkter til, så vil den hente alle de produkter ud, som der er sat til at være promotion var. På produkter, der har jeg mulighed for at lave en søgning og lave en liste over de produkter, jeg gerne vil have vist. Dette viser jeg lidt mere i dybden inde på den anden slider, jeg har oprettet. Brands, der kan man hente specifikke brands, hvis man bruger det på sin shop. Og galleri, der kan man gå ind og hente billeder inden for sit mediebibliotek. Hver gang jeg klikker på plusset, vil jeg få mulighed for at tilføje et nyt billede. Og de vil så dukke op på en liste hernede under. Her har jeg også mulighed for at flytte rundt på rækkefølgen, hvis jeg skulle lyst til det. Inden under sliderindstillinger har jeg mulighed for at styre omkring forskellige ting ved slideren. Hvis autoplay er slået til, så vil den selv automatisk skifte imellem de forskellige ting, der er på slideren. Paging, så vil der komme en lille punktum frem nede under slideren, hvor jeg så vil kunne se, hvor mange sider der er på den. Navigation, så vil det blive muligt for mig selv at navigere rundt med 2 pile, der kommer ud i siden af slideren. Og gentag, hvis den er slået til, så vil den bare starte forfra, når den når til den sidste. Hastighed i millisekunder, der styrer man, hvor hurtigt den skal skifte imellem billederne, hvis autoplay er slået til. Hvis jeg sætter den til 5, så vil den være 5 sekunder om at skifte. Række, det er hvor mange billeder, jeg vil gerne vil have vist. Det kan være meget smart, hvis man eksempelvis har varer, man gerne vil have vist. Så kan jeg sætte den op til, at den skal vise 4 varer på side. På et banner, der giver det mening, at den bare viser et billede. Start- og slutanimation, det er hvilken animation billederne får, når man skifter imellem siderne. Hvis jeg klikker ind på publicer og genlæser siden, så kommer mit banner nu til at ligge heroppe i toppen. Som I kan se, så er der nogle navigationspiler ude i siderne. Og nedenunder vil det være muligt at se, hvor mange billeder der ligger. Hvis jeg går ned og kigger på den produktslider, som jeg har oprettet hernede, så har jeg mulighed for, hvis jeg går ind og redigerer indholdet. Og går ind under slider indhold. Der er et eksempel på, hvor jeg har tilføjet en masse varer. Her kan man selv 100% styre, hvilke varer der bliver vist inde på sin slider. Det er blot at gå op og søge her. Så vil der komme en dropdown med de muligheder, der er at tilføje. Og varen bliver så tilføjet på listen hernede. Så snart jeg siger gennem og publicere, genlæser siden, så vil den vare, jeg har tilføjet, også dukke op på listen.